Prinsesse Isabellas fødselsdag, en kongelig fejring med hjertevarme og stolthed. I dag, den 21. april, er det en ekstraordinær dag for Danmark, en dag hvor både kongelige og danskere fra hele landet samles for at fejre en af kongehusets mest elskede medlemmer. Hendes kongelige højhed prinsesse Isabella, datter af kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, fylder i dag 18 år, og hendes fødselsdag markerer endnu et vigtigt skridt i hendes rejse som en fremtidig leder af Danmark. Prinsessens liv, hendes karakter og hendes voksende rolle i kongehuset har hele tiden været et symbol på håb, varme og en dyb forbindelse mellem monarkiet og folket. En prinsesse, der vokser op i rampelyset. Prinsesse Isabella blev født på Rigshospitalet i København den 21. april 2007, og hendes ankomst blev mødt med stor glæde og forventning. Fra det øjeblik, hun kom til verden, har hun været et omdrejningspunkt i medierne og i hjerterne på det danske folk. Hendes opvækst har været en rejse fyldt med både kongelige traditioner og personlige oplevelser, der har formet hende til den unge kvinde, hun er i dag. Som den yngste datter af kronprins Frederik og kronprinsesse Mary har hun gennem hele sin barndom været vidne til de krav og pligter, der følger med at være en del af det danske kongehus. Men hun har også haft mulighed for at udvikle sin egen personlighed og udforske sine interesser. Prinsesse Isabella har med sin nysgerrighed og sin venlige natur hurtigt vundet folks hjerter, og hendes vækst som både en offentlig figur og en person med egne interesser er blevet fuldt tæt af medierne. Det er dog ikke kun hendes charmerende udstråling og ungdommelige glæde, der gør hende speciel. Prinsesse Isabella allerede begyndt at påtage sig opgaver, der er knyttet til hendes kongelige pligt. Hendes engagement i velgørenhed og sociale initiativer er blevet bemærket, og hun har vist et voksende ansvar for de emner, der er vigtige for både det danske folk og resten af verden. Fødselsdagen som et symbol på fremtiden. Selvom prinsesse Isabellas fødselsdag primært er en privat begivenhed for hendes nærmeste familie, er det også en tid for Danmark at samles og fejre hendes liv og hendes fremtid. På denne specielle dag samles kongefamilien på Amalienborg Slot, hvor en intim og traditionel fejring finder sted. Her vil prinsesse Isabella sandsynligvis blive forkælet med gaver og opmærksomhed fra hendes familie, og det vil være et øjeblik for at udveksle glæde og kærlighed. Men det er ikke kun en festlig dag for den kongelige familie. Hele Danmark deler i denne glæde, og fødselsdagen er blevet en anledning for folket til at udtrykke deres beundring for prinsesse Isabella. Den unge prinsesse har hurtigt vundet respekt for sin varme personlighed og sin nysgerrighed, og hendes voksende rolle i kongehuset ser ud til at inspirere mange, både unge som gamle. Hendes fødselsdag er et påmindelse om den kontinuitet, der findes i det danske monarki. Gennem århundreder har kongelige familier været en konstant kilde til symbolik og stabilitet i Danmark, og prinsesse Isabella repræsenterer en ny generation af monarker, der både bevarer traditionerne og bringer nye perspektiver til kongehuset. En prinsesse med en indflydelse, der strækker sig langt ud over Danmark. Mens hendes fødselsdag naturligvis er en privat fejring, markerer den også den voksende indflydelse, som prinsesse Isabella vil få på både nationalt og internationalt niveau. Som en del af den danske kongefamilie vil hun en dag indtage en central rolle i at repræsentere Danmark på den globale scene. Det er tydeligt, at hun allerede har en naturlig forståelse for, hvordan man tager ansvar og udviser lederskab, og dette har været tydeligt i hendes optræden ved adskillige officielle begivenheder. Isabella er ikke blot en prinsesse, der følger i sine forældres fodspor, hun bringer sin egen unikke tilgang til rollen. Hendes interesse i at hjælpe andre og hendes engagement i velgørenhed er allerede blevet fremhævet som et af hendes stærkeste træk. Hendes kongelige højhed prinsesse Isabella har i flere år været involveret i organisationer, der arbejder for at forbedre livet for børn og unge, og hendes empatiske natur har gjort hende til en inspirationskilde for mange. Derudover er hendes rolle som en kommende monark allerede begyndt at forme sig. Prinsessen har været involveret i flere officielle opgaver og ceremonier, der har givet hende værdifuld erfaring og har forberedt hende på den store opgave, der venter. Som en ung kvinde, der har vokset op i et miljø, hvor pligt og offentlig ansvar er en del af dagligdagen, er prinsesse Isabella godt rustet til at tage ansvaret på sig, når tiden kommer. En fremtid fyldt med muligheder og ansvar. Som hun træder ind i sin voksne rolle, vil prinsesse Isabella en dag stå over for en endnu større offentlig opgave. Hendes fremtid som en del af det danske kongehus ser lys ud, og hun vil sandsynligvis fortsætte med at spille en nøglerolle i både nationale og internationale anliggender. Samtidig vil hun fortsætte med at udvikle sig som en person, der ikke kun er en figur på en tron, men en engageret og aktiv deltager i samfundet. Prinsesse Isabella står på tærsklen til en lys fremtid.
Hendes dedikation til både det danske folk og hendes interesse i globale spørgsmål gør hende til en inspirerende figur, der vil lede med både visdom og medfølelse. Hendes fødselsdag er ikke blot en markering af hendes alder, men et skridt nærmere den rolle, hun vil spille i den danske monarkis fremtid. Kongelig stolthed og folkelig kærlighed. I dag er ikke kun prinsesse Isabellas fødselsdag en fejring af hendes liv og hendes vækst, men også et symbol på den kærlighed og stolthed, som det danske folk føler for deres kongehus. Prinsessens rejse er et vidnesbyrd om, hvordan traditioner kan forenes med moderne værdier og idéer. Danmark er stolte af deres prinsesse og ser frem til de mange år, hvor hun vil fortsætte med at spille en vigtig rolle i landets kongelige liv. Lad os alle tage et øjeblik til at sende vores varme lykønskninger til hendes kongelige højhed prinsesse Isabella på hendes 18-års fødselsdag og til at fejre en ung kvinde, hvis liv og virke vil præge fremtiden for det danske monarki i mange år fremover. Tillykke med dagen, prinsesse Isabella, vi ser frem til at følge din rejse. I dag er en dag, der symboliserer fremtiden og håbet for Danmark, og det danske folk er stolte af at have prinsesse Isabella som en del af deres kongelige familie. Hendes liv er et bevis på den evige styrke i monarkiet og det bånd, der forener kongefamilien med befolkningen. Kære lyttere, lad os fordybe os endnu dybere i betydningen af den nyligt afholdte påskehøjmesse, en begivenhed, der ikke blot er en religiøs ceremoni, men et levende udtryk for nationens åndelige og kulturelle rødder. Vi taler om en dag, hvor kongeparrets tilstedeværelse i domkirken ikke blot var en traditionel handling, men en kraftfuld bekræftelse af deres engagement i landets værdier og folkets tro. Forestil jer domkirkens imponerende arkitektur, badet i et blødt lys, der fremhæver de kunstfærdige detaljer og de mange generationers historie, der hviler inden for murene. På denne særlige dag var kirken udsmykket med et overdådigt flor af forårsblomster, hvis farver og dufte bidrog til en atmosfære af fornyelse og håb, selve essensen af påsken. Midt i denne pragt ankom kongen og dronningen, deres tilstedeværelse alene udstrålende en følelse af højtidelighed og respekt. Deres deltagelse i påskehøjmessen er en tradition, der går århundreder tilbage, et synligt link mellem monarkiet og folkets åndelige liv. Påskehøjtiden, med sin dybe fortælling om lidelse, død og opstandelse, er et centralt omdrejningspunkt i den kristne tro. Det er en tid for refleksion over livets store spørgsmål, over offer og forløsning, og over det håb, der ligger i troen på en ny begyndelse. Når kongeparret deltager i denne højtid, understreger de vigtigheden af disse værdier i det moderne samfund. Deres handling er en påmindelse om, at selv i en tid præget af hurtige forandringer og sekularisering, forbliver de åndelige fundamenter af vores kultur relevante og betydningsfulde. Domkirken, fyldt til præstepunktet med troende fra alle samfundslag, dannede rammen om en gudstjeneste, der var både traditionel og relevant for nutiden. Biskoppen, med sin autoritet og visdom, ledte menigheden gennem en række ritualer, bønner og salmer, der genfortalte påskens budskab på en måde, der resonerede dybt i hver enkelt tilhører. De velvalgte ord i prædiken udforskede temaer som offervilje, tilgivelse og det uudslukkelige håb, der følger med opstandelsen. Musikken, udført af dygtige organister og kor, løftede stemningen og skabte en følelse af fællesskab og åndelig enhed. Kongeparrets andægtige deltagelse var ikke blot en passiv tilstedeværelse. Man kunne se deres respektfulde gestus under bønnerne, deres stille eftertanke under prædiken og deres harmoniske stemmer, der flød sammen med menighedens under salmesangen. Deres engagement i messen var et tydeligt tegn på deres personlige tro og deres ønske om at dele denne vigtige oplevelse med resten af nationen. I en tid, hvor samfundet står over for mange udfordringer, fra globale kriser til interne spændinger, sender kongeparrets deltagelse i påskehøjmessen et stærkt signal om sammenhold og håb. Deres tilstedeværelse er en påmindelse om, at vi som mennesker deler et fælles behov for tro, for trøst og for en følelse af at høre til. Ved at deltage i en så central religiøs begivenhed viser de deres støtte til de værdier, der binder samfundet sammen og understreger vigtigheden af empati, medfølelse og fællesskab. Efter den højtidelige afslutning på messen, hvor kirkens orgel fyldte rummet med de sidste toner af håb og forløsning, blev kongeparret mødt med en varm og respektfuld modtagelse fra de mange fremmødte. Folk udtrykte deres taknemmelighed for kongehusets synlige engagement i landets åndelige liv. Denne interaktion mellem kongeparret og folket understreger det unikke bånd, der eksisterer i det danske samfund, en blanding af respekt for tradition og en følelse af fælles identitet. Påskehøjmessen med kongeparrets deltagelse er mere end blot en årlig begivenhed i kalenderen. Den er et vigtigt kulturelt og socialt fænomen, der bidrager til at styrke følelsen af national samhørighed.
Den minder os om vigtigheden af vores fælles historie, vores fælles værdier og det håb, der forener os som mennesker. I en stadig mere globaliseret verden tjener disse traditioner som ankre, der hjælper os med at bevare vores identitet og vores følelse af tilhørsforhold. Således bliver denne påskehøjmesse, med kongeparret i en central rolle, ikke blot en religiøs ceremoni, men et kraftfuldt symbol på håb, tro og national enhed. Det er en begivenhed, der efterlader et varigt indtryk og minder os om de værdier, der er fundamentale for det danske samfund. Og i takt med at påsken skrider frem, vil mange fortsat finde inspiration og styrke i billedet af kongeparret, der sammen med folket fejrer en af de mest betydningsfulde højtider i kristendommen. Deres engagement er et lysende eksempel på, hvordan tradition og lederskab kan forenes i tjeneste for fællesskabet. Kære lyttere, med disse dybere refleksioner omkring påskehøjmessen og kongeparrets betydningsfulde rolle afslutter vi denne stund sammen. Må denne fortælling have givet jer et endnu stærkere indblik i den rige arv og de værdier, der binder os sammen. Tak for jeres opmærksomhed.